Fuck, jeg ved noget. Hvad er det for en ild, mand? Jeg går ud og pisser. Så holder vi altså en stor giveaway på fredag med tastatur og sådan noget, hvis det var noget for jer. Wow! Fuck, jeg er vild, mand! Klar. Wow, søvn er begyndt at lægge meget, mand. Ja, hvad så, dreng? Hvad så, dreng? Hvor? Fuck, det er det sygeste, jeg nogensinde har været det der, mand.